Ich hier. Warte. Gut Start, gut Start. Lol. Du må ringe, Nico. Bag dig. Jo, der kom en ind til hende. Kan man se. Deroppe sidder alle sniper, guys. Ja, holy fuck. Jeg skal dernede, mand. Og du skal nok kaste lige en tand længere, tror du ikke? Ja, okay. Ups. Ej, det var godt. Det var godt. Oh, fuck, der var en bil der. Og jeg kan ikke have ham. Genial. Lol. Bare skyd den. Ah, okay, det var, de havde ikke engang opdaget dig. Ej, shit, der var mange der nu. Goddammit. Jeg mangler at tjene flere. Så vi sidder og spiller, Nikolaj. Kom fort. Håber jeg. Skyd. En engelsk mand. Hvorfor det? Ja, der er også ingen mand, der ser. We are playing Homefront. Oh, nice. Two Danish guys. And a guy there. Can hit. Headshot. Oh, scheisse, jeg har ingen chance. Ej, det havde du sgu. Vi er lige så bare 10 minutter, sådan noget. Hva? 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 Assist. Der var lige bag ham, mand. One shot, two kills. Cyber. 1, 2. Lækker. Det er træls. Ja, det er træls. Jeg er lige bag mig. Headshot. Og omringen herinde. Oh, lol. Gå lige ned. Mange. 12-5. 5. Jeg har snart råd til helikopter.